gerne vil have, og så belønner du den for det. Det er sådan en stimuli- og kontaktøvelse. Og så til sidst, så kan man stå og gøre sådan her, og så i starten, så kigger de ned på benene, og så lige pludselig, så når den kigger på dig, det var godt, det var lige det, jeg gerne ville have, ikke? Kigger, lige snart kigger på dig så. Han er faktisk en lille bangebuks, ikke? Han er lidt, eller som de tit ofte er, ikke? Ja. På en af jer, sæt det ned, han kender, og så sæt det ned, og så gør det interessant at komme over. Ja. Så prøv du at gå baglæns. Ja. Og så ned igen. Ja, sådan der. Nu tager den der godbidderne. Så baglæns igen. Og så for at få lidt mere gang i det, fordi hunden kan jo bedre se det der i bevægelse. Så hvis nu du går hurtigt baglæns, så pas på, at du falder, ikke? Jeg får sgu da motion. Så kig dog på din far.